det må du spørge flere til om. Ja, så vi sætter sig ned, så finder I bare nogle pladser deroppe. Er I spændt? Nej, jeg så Mugus i dag. Det er en lille baby, far. Jeg kalder ham Mugus. Far. Madfar, han hedder rigtig mus. Hvor er det mus? Han er rigtig lille. Han er kun så lille som en mus. Hund. Han er altså større end en mus. Ja, ja. Det er måske belagt med sådan noget, der hedder bladguld. Mægtige Gud, som skabte mand og kvinde til at leve sammen i ægteskab, forlader vores skyld. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og ære i evighed. Amen. Fred med dig. Så nu skal vi synge igen. Vi skal synge salme nummer 703. Det er så yndigt at føles. Din kusine? Ja, det er. Hvad synes du, hun skal hedde? Det ved jeg. Mus. Mus? Hvad synes Troels, hun skal hedde? Det er jeg. Se, far. Nu holder mine vinger. Og hun sidder. Er hun stærk? Ja, hun holder mine vinger. Ja, jeg tror, hun er stærk.
En stærk lille pige. Jo, han var hende også. Hvad så, Trine? Er det din niece? Det er det, ja. Ja, fint lille pige. Første lille niece. Første lille niece. Så. Jeg tror bare, at hun skal ligge og kigge lidt, ikke også? Hun kan få et øl. Jeg ved ikke, om der er noget, jeg kunne huske.